Reserveholdskamp i Brøndby og 2-2. Hvad for en indsats så du fra FC København i dag? Jeg synes, jeg så en top professionel præstation som så vanligt. En lidt svær kondition i dag. Jeg tror omkring 30 grader, ikke? Og man kunne mærke på spillerne, at det tog hårdt på kræfterne og skulle løbe rundt derinde. For nogle af dem vedkommende også første gang, de skulle spille enten tæt på eller 90 minutter. Ikke? Og så på de her, på sådan en varm dag her, der er det klart, der er noget, der betyder lidt. Så jeg synes alt i alt en god kamp, og specielt i første halvleg synes jeg rigtig mange gode angreb. God disciplineret præstation defensivt. Det var jeg rigtig glad for at se, at anden halvleg bliver måske en lille smule mere rodet. Nok primært fordi, at begge holdspillere var ved at være lidt pumpet. Hvad kan I bruge sådan en kamp mod et hold, som også stiller med en del med Superliga-erfaring i dag? Hvad kan I bruge den til? Jamen, jeg synes jo et eller andet sted, og som jeg sagde tidligere, det den her turnering handler om, er jo, hvis vi skal komme ud i sådan en kamp i dag her, hvor vi har alle vores rigtig, rigtig dygtige spillere med. Der lever jo masser af landskampe rundt herinde med Olof, som anfører på det punkt, ikke? Og det er klart, hvis de skal på en eller anden måde finde sig til rette i sådan en kamp, så er det vigtigt, at det her med lige børn leger bedst, ikke? Og det synes jeg, vi ser i dag et godt Brøndby-hold, ikke? Og det gør, at tempoet bliver trykket op, og de får en følelse af, at der er en god basis for en god kamp, og det var en rigtig stor fornøjelse. I har også nogle nye med, blandt andet Musis, som er med i dag. Hvad kan I bruge det til i forhold til de nye, at de er med i den her reserveholdstrøm? Jamen, altså, den bedste træning er vel kamp i den sidste del af fasen, altså, hvor man skal lære de små detaljer taktisk og blive klogere på den front. Så jeg synes, vi kan bruge det til rigtig meget. Dels taktisk, som sagt, at de kommer ind på banen og får noget feedback efterfølgende, at de bliver instrueret undervejs, både af os udefra, men også af spillerne internt på banen, ikke? Og får en føling med, hvad vi gerne vil. Og så synes jeg samtidig også fysisk, at vi, som jeg var inde på i starten, får 90 minutter. Og nu ikke helt 90 på Musis, men for de fleste. Og det gør, at man kan sige, at den her formmæssige del, som er også det sidste punkt, den får vi presset tættere på Superliga. Programmet præsenteres af Unibet, sportsbetting på mobilen.